Hej, mit navn det er Camilla, og jeg er stifter af The First Shape. Hele historien den starter i min første graviditet, hvor jeg står med det her unikke scanningsbillede i mine hænder og får at vide, at jeg skal være forælder for første gang. Og lige her starter ideen til The First Shape. Jeg synes, det var så ærgerligt, at det her unikke minde og den her store oplevelse, det var at få at vide, at man skulle være forælder for første gang. At det her billede, det bare skulle gemmes væk i skuffen i en fin konvolut eller i et fotoalbum. At man jo egentlig bare kunne tegne det her billede op og overføre det til en plakat og hænge det op i sit hjem, så man kan forevige sit billede, det her unikke scanningsbillede. Og på den måde gemme det og vise det frem til sin familie og sine venner og til sine børn, når de på et tidspunkt bliver så gamle, at de kan forstå, hvad hele meningen bag det her billede det er. Det første minde af ens barn, det største i verden at blive forældre, så stort, at det også kan blive gemt på ens væg derhjemme i stuens hjerterum.